Allesammen velkommen til den her video. Ja, i dag der laver jeg bare sådan en video, fordi jeg fik lyst til at lave en video, og fordi det er 3 dage siden jeg sidst har lavet en video. Yes, så lad os bare komme i gang. I den her video vil jeg meget gerne fortælle jer lidt om Call of Duty Black Ops 3. Der har været op til Call of Duty World of War og Call of Duty 2 og Call of Duty 3 og Call of Duty Black Ops og Call of Duty Ghost et eller andet, jeg kan ikke huske det. Men i den her Call den der, når det er fordi jeg har det, i Call of Duty Black Ops 3, det er det vi skal snakke om i dag. Jeg glæder mig rigtig meget til det og sådan noget. Og så jamen, skal vi bare springe direkte ud i det. Ja. Hvorfor gør jeg hele tiden det der? Det er så mærkeligt. Call of Duty Black Ops 3 er et meget, meget, meget kendt spil, men også et meget spil, der kan lagge. For eksempel, når den der agtige trådløs internetforbindelse stikkondik. Nej. Oh my god, den tager vi lige om. Den der stikkontakt, sådan, der går ligesom ind, I ved. Nej. Sådan en her. Du er så mærkelig. To sæk. Man kan for eksempel gøre sådan her. Så er der også god internet. Ind på værelset. Sådan. Sindssygt internet. Det er vanvittigt. Skide godt. Vanvittigt internet. Sindssygt godt internet, det er helt vildt. Så den sætter vi lige derover. Ja, men altså. Sådan noget som i Black Ops 3, der kan man jo være noget på inde på noget, der hedder Core og Hardcore. Hardcore, det er sådan, hvor det er, at man ikke kan se sin egen map eller sådan noget. Og at man kan næsten ikke noget derinde andet, end man kan skyde andre. Og sådan noget, man one-shotter næsten, når man skyder andre, har jeg fundet ud af. Så er der noget, der hedder bonus. Og det er gun game. Og så er noget nedenunder, jeg ikke kan huske, hvad det hedder, men det er der heller ikke så mange, der spiller. Det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg aner det ikke. Er der? Det ved jeg faktisk ikke. Men alt muligt. Og så kan man også have våben, sådan noget, der går fra level til level, og mennesker, man kan være. Det lyder nok lidt mærkeligt, men man kan ikke være mig. Det er vildt mærkeligt, ikke? Det er sådan, altså. Det her burde være min gun. Og sådan mit specialtræk. Og det er allerede opfundet. Det er jo ligesom den der Ripper. Ripper eller Reaper, jeg kan ikke huske det. Jeg kan sgu ikke huske det. Så. Ja. Det er en losing automat. Og så, ja, man kan alle mulige inde på det Black Ops 3. Det er sgu meget fedt. Og så er der også noget, der hedder en SVG-100. Det er en meget, meget syg sniper. Og så Locust, og så Dragon, og så P et eller andet. Jeg kan ikke huske det. Yes.
Tak fordi I gav os med i den her video. Jeg ved godt, det blev meget kort. 5 minutter 1, 5 minutter 2, 5 minutter 3, 5 minutter 4, 5 minutter 5. Og sådan. Og så, ja, men I må bare kaptajn lys og rød. Derude. Ja. Hvad er det? Hej, hej. Og også lige husk at subscribe.